Vi fortsætter samtalen med Jonas Clausen. Rigtig hjertelig velkommen til den her anden del af interviewet, Jonas. Trams og fremtiden, hvordan ser det ud? Endnu en gang et godt spørgsmål. Lidt af det, som du spurgte om i sidste interview. Når jeg kigger på B93's fremtid, så prøver jeg at kigge på hele klubben som en helhed, og ikke kun for eksempel førsteholdet, som jeg sidder og arbejder med til daglig. Når jeg ser B93 om 10 år, hvis det er en organisation og et projekt, som der skal lykkes, så er det meget, meget vigtigt, at vi får trykket lidt hårdere på nogle af de ting, som vi har prøvet at implementere her over det sidste halvandet års tid. Og det er den her værdibaserede ledelse, som der betyder ekstremt meget for os. B93 er en organisme og en organisation på samme tid. Det vil sige, at der er 1700 medlemmer, som der arbejder. Både hver for sig, men de skal også helst arbejde sammen. Sådan som det er lige nu, så arbejder holdene mest for sig selv. Med den her værdibaserede ledelse, som vi gerne vil have, der skal implementeres i hele B93, der vil vi gerne have, at der kommer en bedre synergi mellem holdene og de holdledere og trænere, som der er i hele klubben. Vi vil gerne have en klub, som der er drevet af de ledere, som der er der til daglig, men de skal gøre det ud fra nogle håndfaste principper, som vi prøver at uddelegere og kommunikere omkring. De her tre værdier er noget, som vores kære bestyrelsesmedlem Jeppe Hedeå har talt meget om, og også som noget, som vi i APS-bestyrelsen har prøvet at tale rigtig meget om. Men det handler om udfordrende indsats, det handler om enkelhed i de ting, vi gør, og det handler om kærlighed til de spillere, som der er i klubben. Fordi vi mener, at de her spillere, de skal behandles som vores egne børn. De skal behandles med nogen, som vi har respekt for, og de skal behandles som nogen, som vi gerne vil det rigtig, rigtig godt. Er det ikke en svær balance at finde frem til det? Jo, men altså værdibaseret ledelse er heller ikke noget, som der bliver skåret ind i stenen. For det første så er værdibaseret ledelse meget anderledes i forhold til idiotledelse, hvor folk de får at vide, hvad de skal gøre her nu. Værdibaseret ledelse med vores tre værdier handler om, at folk de reelt set bare skal kunne se sig selv i spejlet om morgenen, når de kigger og sige til sig selv, jeg følger de her værdier, eller ikke fordi, at der er nogen, der har fortalt mig, hvad de her værdier betyder, men det er det, de her værdier de betyder for mig. Så hvis folk de kan kigge sig selv i spejlet og se og sige, at jeg har ledet mit hold med udfordrende indsats, jeg har givet dem kærlighed, jeg har givet dem enkelhed i den måde, som jeg har trænet dem på, så er der ikke nogen for B93's, hvad kan man sige, hovedorganisation, som der kommer efter dem, så længe de har de ting på plads. Det er det, som der er vigtigt for os. Det er en lidt anderledes form for ledelsesstruktur i forhold til, hvad man ser i andre professionelle klubber. Ja, og det er jo nok, hvad kan man sige, det er baseret på to forskellige ting. For det første så er værdibaseret ledelse, det er ikke et brandnyt koncept, men det er et koncept, som der er svært at forholde sig til. B93, min i hvert fald evaluering og konklusion og analyse af B93, det er, at B93 har meget længe været værdibaseret ledelse. Der har bare ikke været nogen ordentlige værdier at lede efter. Det vil sige, at der har ikke været nogen, der har været god nok til at kommunikere omkring de her værdier. Det vil sige, at der har været op til de forskellige holdledere og trænere selv at komme med de her værdier. Og det betyder, at man har en organisation, som der ikke bevæger sig i samme retning. Og det er det, som vi mener, at ved introduktion af de her værdier, så vil vi kunne give en bedre rød tråd hele vejen ned igennem klubben. Tak for det, Jonas Clausen. Tak for samtalen. Tak så lidt. Det var anden del og sidste del af samtalen med B93's direktør Jonas Clausen, som var visionær og som havde nogle meget spændende tanker og idéer omkring B93's fremtid. Tak fordi I lyttede og kiggede med.